Kurset Småspil, Leg og Læring handler om småspil, som er forskellige varianter af badmintonspillet. Og så skal vi se, hvor mange gange vi får den til at køre. Målet med Småspil, Leg og Læring er at hjælpe trænerne med at lave udfordrende og varieret træning. Spillerne de skal lære de her småspil for at opleve den her glæde ved at konkurrere, men også glæde ved at gøre tingene sammen. Og småspil giver også mulighed for at eksperimentere på den ene side og konkurrere på den anden side. Og det er vigtigt, at vi kan give spillerne mulighed for begge dele. På den ene side, der skal vi lære trænerne, hvordan at børnene de kan lære at eksperimentere og lege de her småspil. Og på den anden side, så skal vi have kampsituationen til at fylde rigtig meget, så det er den virkelighed, de møder, når de skal ud og spille og spiller kampe til træning. Men det vigtige det er, at de kan lave småspil, som understøtter deres tekniske og taktiske udvikling. En anden del det er, at de lærer de regler, som er i badmintonspillet, men også de uskrevne regler, som er en vigtig del af badmintonspillet også. Man spiller en kamp herinde, men I spiller sammen. Så først skal du slå til bolden, og når du slår til bolden, så skal du løbe ind og slå til bolden. Og så skiftes man hele tiden til at slå til den. Kurset indeholder først og fremmest en masse afprøvning af småspil og bevidstgørelse af de her valg, som trænerne tager i forhold til læringsmål. Derudover så skal trænerne være klar på, hvorfor de vælger, altså hvilket fokus og formål, som deres småspil har. Derudover så har alder betydning og niveau betydning for valg af småspil. Så det snakker vi også rigtig meget om. Derudover så arbejder vi konkret med badmintonsportens værdier ind i det enkelte småspil. Så både glæde, udvikling, oplevelse og fællesskab bliver en del af det her. Slutligt så får man udleveret et kompendie, hvor man kan se ud fra alder og niveau samt hvad det er for noget teknisk indhold, der er i det enkelte småspil, som understøtter trænerens valg i forhold til småspil. Man kan stå her og spille op i luften, og så skal man flytte hinanden herinde på banen. Flytte hinanden og prøve sådan at udfordre hinanden. Man gerne, så man lige kan nå den. Klubbens udbytte af det her kursus er, at der bliver skabt en rød tråd i klubbens træninger på tværs af holdene, sådan at småspillet bliver sat i gang med et bestemt fokus og formål. Derudover så får man nogle engagerede trænere, der sætter sig ind i tingene og vil gøre noget konkret arbejde for klubben. Derudover så skaber vi et fælles grundlag, som der bliver arbejdet ud fra, og en fælles forståelse trænerne imellem, hvilket gør, at arbejdet på tværs af holdene, men også trænerteamet imellem, bliver stærkere. Trænerens udbytte af det her kursus er, at de bliver dygtige til at udvælge og instruere og give feedback på småspil, men særligt med fokus på badmintonsportens værdier. Samtidig så skal de også kan finde de her småspil, sådan at det understøtter børnenes udvikling rent teknisk og til dels også taktisk og mentalt. Så snakker vi en del om aldersrelateret træning og hvordan det ligesom påvirker valget af småspil, altså hvordan alderen påvirker småspil. Så får trænerne noget inspiration til deres trænergerning, så de får lyst til mere, og deri ligger også en introduktion til træneruddannelsen.